Hej og velkommen til. Mit navn er Mette, og jeg er student her hos Horten. I den her video der vil jeg forklare lidt om begreberne direkte krav og subrogation. Udgangspunktet er, at aftaler de er relative. Det er også det, vi kalder for relativitetsprincippet. Og ved det der skal der forstås, at aftaler de har kun virkninger for parterne. En aftale har altså ikke virkning for nogen tredje mand. Der er dog nogle tilfælde, hvor et krav godt kan rejses af en, som ikke er part i aftalen. Et eksempel er ved tredjemandsløfter. Tredjemandsløfter, det vil sige, at der i aftalen er afgivet et løfte til fordel for en tredjemand. Jamen så kan tredjemand altså støtte ret på den aftale, også selvom han ikke er aftalepart. Og derudover så har vi selvfølgelig de her principper om direkte krav og subrogation. En køber kan have en interesse i at rette direkte krav mod et tidligere omsætningsled. I så fald så taler man om sprængende regres. Sprængende regres vil grundlæggende sige, at man springer et led i den her aftalekæde over. C gør altså et krav gældende mod A uden om B. Sprængende regres er dermed en undtagelse til relativitetsprincippet, fordi C gør et krav gældende mod A, også selvom de ikke er i direkte kontaktforhold med hinanden. C vil blandt andet have en interesse i at kunne rette det her direkte krav mod A, hvis B er insolvent, eller hvis B ikke er erstatningsansvarlig, eller kun er erstatningsansvarlig i mindre grad end A. Det kan fx tænkes, at B har været i god tro om den her mangel, mens A har været i ond tro. I det tilfælde så vil C ikke kunne rette kravet om erstatning mod B, men C kan i stedet for rette kravet mod A. Udgangspunktet er, at C kun kan rette et direkte krav mod A, hvis A har handlet kulpøst. Det kan fx være, at A har været skyldig, at der foreligger en mangel ved salgsgenstanden, fx fordi han ikke har opbevaret den forsvarlig, han har fortiet vigtige oplysninger eller lignende. Hvis B så har videresolgt den her salgsgenstand til C uden at kende til manglen, jamen så er B altså uden skyld. Og da manglen så reelt set skyldes A's adfærd, jamen så kan C gøre kravet gældende direkte over for A. Bemærk, at det selvfølgelig også kræves, at der foreligger kausalitet og adekvans, fordi der er jo tale om et almindeligt erstatningskrav, som derfor skal opfylde de almindelige erstatningsbetingelser. Direkte krav det ses også i visse tilfælde ved garantier. Det kræver dog, at den oprindelige sælgers garanti kan anses for at være et løfte til de efterfølgende erhververe. Det vil sige, at det altså ikke bare er en garanti givet over for B, men det er også en garanti, som kan gøres gældende af C, D, E osv. Ved subrogation forstås, at man indtræder i en andens gældsforhold som kreditor, og derefter kan man selv rette krav mod debitor. Det vil sige, når C indtræder i B's krav mod A. Subrogation ligner altså derfor i udgangspunktet direkte krav, fordi det kan virke som om, at C gør et krav gældende mod A uden om B, hvor B så springes over. Men man må altså ikke lade sig forvirre det, for der er forskel på de to begreber. Ved subrogation er der nemlig ikke tale om, at C gør et sprængende regreskrav gældende mod A, som figuren her ellers viser. Situationen er i stedet, at C indtræder i B's krav mod A, og B springer sig altså ikke over af C i omsætningskæden, men C overtager i stedet B's krav og rykker derfor hen på B's plads i kæden. Subrogation det er også noget, vi ser ved f.eks. kaution. En kautionist, som har indfriet skyldnerens gæld, indtræder i kreditors krav mod skyldneren og kan altså gøre regres mod skyldneren. Du kan se mere om kaution i vores video om hæftelse. C subrogerer i B's ret og indtræder sig derfor i B's retsstilling. Det betyder også, at C ikke kan opnå bedre ret end B. Det følger også princippet i gældsbrevslovens paragraf 27 om, at erhververen ikke opnår bedre ret end overdrageren. Det vil sige, at C's adgang til at inddrive det her krav er altså underlagt de samme begrænsninger, som hvis B selv skulle inddrage kravet. Et praktisk eksempel det er reklamations- og forældelsesfrister. Hvis B f.eks. ville være afskåret fra at rette krav mod A på grund af, at en forældelses- eller reklamationsfrist er overskrevet, jamen så vil C af samme grund også være afskåret fra at rette krav mod A. Husk på, at udgangspunktet er, at aftaler er altså kun gældende mellem parterne. Det er et helt grundlæggende princip om aftalers relativitet.
Vær dog opmærksom på, om der er givet en garanti eller et andet tredjemandsløfte, som tredjemand kan støtte ret på, for så vil det her relativitetsprincip altså være fraveget. De situationer, hvor I skal være opmærksom på reglerne om direkte krav, det er altså de situationer, hvor der er flere omsætningsled, og hvor et tidligere omsætningsled har forårsaget et tab hos den endelige erhverver, altså det sidste led. Og det skal altså være på grund af en kulpøs adfærd eller andre forhold, som skaber et erstatningsgrundlag. Ved subrogation skal I huske, at erhververen ikke opnår bedre ret end overdrageren, og det er altså det her grundlæggende princip, vi har i gældsretslovens paragraf 27. Den nemmeste måde at forstå det på er ved at forestille sig situationen, hvor det er B selv, som retter det her krav. Hvis B er forhindret i at rette kravet, jamen så vil C også være det. Og det var altså lidt om direkte krav og subrogation. Jeg håber, I kan bruge det til noget, og så vil jeg ønske jer held og lykke til eksamen.